Odense Kammerkor er et rigtig velfungerende, dygtigt amatørkor med optimalt set 24 sangere med 6 fordelt på hver stemme, som arbejder med et spændende og et udfordrende repertoire. Vi er et kor med høj kunstnerisk ambition, hvor vi ligesom hele tiden stræber efter både at blive bedre, men også at synge mere og ny musik. Når man synger i kor, så er det jo vigtigt, at man stemmer godt, og man også stemmer godt sammen som mennesker, fordi det er det, der gør, at vi når nogle højder i musikken, som vi ikke kan nå hver for sig. Når man kommer i det her kor, så føler man sig modtaget med åbne arme. Det er nogle mennesker, der er rigtig rare at være sammen med. Vi har nogle gode snakke, også i pauserne, og der er en varme, synes jeg. Det er en rar ting at være en del af. Når vi har øvet længe på noget, og det så lige pludselig klikker, og det bare lyder, som det skal, så får man sådan en brusende følelse i kroppen af, at der var den, og så er det alt øvetiden værd. Jeg brænder jo for korsangen, jeg brænder for det fællesskab, der ligger i det. Så for mig helt personligt, så er det der giver mig mest. Det er jo nok de her store øjeblikke, hvor jeg kan mærke, at vi har et fællesskab om musikken, der går op i en højere enhed. Kammerkorets vision, det er at lave god musik, have en god klang og en god afstemning mellem de forskellige stemmegrupper. For os drejer det sig om at begejstre et publikum, når vi optræder i kirker og i koncertsale.